udvikler sig hele tiden. Og når livet i byen udvikler sig, så bliver vores byer nødt til at udvikle sig med det. Det er vores opgave som arkitekter at holde øje med og forstå, hvor livet bevæger sig hen, og så hjælpe til med at få det derhen. Den moderne udvikling af vores byer har været præget af en tendens til at udvikle sig fra fodgængeren til cyklen til bilen. Humlen er at finde det rette blandingsforhold mellem alle disse forskellige former for bymæssig mobilitet. Det er et spørgsmål om at skabe den helt rigtige balance, som giver os friheden til at vælge den hurtigste og mest behagelige måde at bevæge os rundt i byen på. I et af vores projekter, som hedder 8-tallet, har vi ladet Villavejen invadere en tredimensionel boligblok, sådan så at beboerne og bylivet rent faktisk kan gå eller løbe eller cykle hele vejen fra gaden op til byens tag og ned igen. Lige nu arbejder vi på et kraftværk, som laver energi og varme ud af affald. Vi har foreslået at opføre en stor elevator, som tager folk 100 meter op i luften, op til et taglandskab, hvorfra de kan vælge mellem en grøn, en blå og en sort skiløjpe, som fører hele vejen ned til foden af bakken. Så kraftværket kanaliserer ikke bare ressourcer rundt i samfundet, det kanaliserer også bylivet rundt i et menneskeskabt landskab af skibakker. Arkitekter kan ikke bare være æstetiske designere af smukke todimensionelle facader eller tredimensionelle skulpturer. Vi er nødt til at blive designere af økosystemer. Systemer af både økonomi og økologi. Frem for at forbruge flere og flere ressourcer eller fylde mere og mere plads, er vi nødt til at optimere, hvad vi gør med det, vi har. Vi er nødt til at skabe maksimale udfoldelsesmuligheder med et minimum af midler.